Sebastian Berghøj, først og fremmest velkommen tilbage efter en skadespause. I gang igen med drengene og en sejr i aften og en vigtig en af slagsen over Odense. Kan du prøve at tage os igennem de 60 minutter? Ja, jeg synes egentlig, at vi kommer rigtig godt ud fra start. De første 10 minutter ligger vi et godt pres og fører pukken hurtigt ud af zonen. Så vi kommer ned i deres zone og arbejder, men det er som om vi tager lidt af gassen. Vi snakker ikke rigtig nok sammen i forsvarszonen, så det bliver lidt svært at komme ud af presset. Jeg synes bare derfra efter første periode, så synes jeg egentlig, vi spiller ret godt, og jeg synes ikke, de får de helt store chancer. Vi løber godt ned i forsvarsspil, og ja, overordnet set en rigtig god kamp for drengene. Der var et par lidt store chancer, den ene den er inde at dannes på mållinjen, men I får reddet stormen ud, og ligesom om, som du siger, I får lidt styr på tingene dernede. Hvordan var det at være tilbage i gamet igen, og var det svært at komme ind i sådan en situation, i sådan en vigtig kamp, uden at have spillet i nogle kampe nu? Ja, altså, man skal lige i gang de to første skift her. Man skal lige have styr på tingene, og man... Nu har man ikke trænet så meget, men det kommer hen ad kampen, og man bare fokuserer på at tage det stille og roligt. Og, altså, når jeg spiller det simpelt, så går det. Det er jo en meget tæt kamp op til det her Final Four, som stort set alle hold snakker om, og gerne vil være en del af. Hvor meget fokus har I på det, inde i jeres omklædningsrum, op til kampene og efter kampene og sådan noget? Ja, vi tager selvfølgelig en kamp ad gang og fokuserer på den. Og vi vil selvfølgelig gøre alt for at vinde. Vi vil gerne med til Final Four, det er der ikke nogen tvivl om. Det har vi selv sat en målsætning om, så det er bare en kamp ad gang op til Final Four. I har jo været hårdt ramt af skader, du er tilbage, og I fik pumps tilbage i dag og sådan noget. Hvordan har det været at se udenfor at se drengene prøve at få hævet nogle point hjem? Ja, men det er selvfølgelig hårdt at sidde udenfor, man gerne vil være med på banen og hjælpe til. Jeg ved, det har været lidt hårdt. Der har ikke været de store, så mange bakker her på det sidste, men jeg synes, de har gjort det rigtig godt. Og det er klart, hvis man er lidt træt i kroppen, men de gør det virkelig godt. Næste kamp hjemme mod Frederikshavn, hvor I gerne skal revanchere jeres nederlag deroppe. Hvad kan I tage med fra den her kamp indtil den, og hvad skal I tage med? Ja, det er helt sikkert vores hurtige spil ud af egen zone. Det simple spil også en gang imellem, selvom vi gerne vil spille noget, men vi kommer også afsted, når vi nogle gange bare lægger en glas ud. Så vi skal tage det gode spil med i forsvarszonen, fordi så skal vi nok kreere noget i offensivzonen. Super. Velkommen tilbage, og tak for tiden. Jo, tak.